Yes, her er min synopsis til eksamensøvelsen, hvor bilaget kommer ind på socialisation i det senmoderne samfund. Hertil har vi problemformulering. Hvordan har unges udfordringer ændret sig i det senmoderne samfund? Hvilke sammenhæng har disse udfordringer med social arv? Til redegørende spørgsmål nummer 1 er, hvilke udfordringer møder unge i det senmoderne samfund, som de ikke har mødt i et traditionelt samfund. Og toeren er det analyserende spørgsmål. I hvor høj grad har social arv stadig en indflydelse på socialiseringsprocessen i det senmoderne samfund? Treeren er diskuterende. Kan man ændre forudsætningerne for de unges takning af disse udfordringer? Til det redegørende etteren kan vi inddrage bilag 1, ungdom med fællesskab, som fokuserer på det, at ungdom har brug for fællesskaber som aldrig før, som et holdpunkt i hverdagen. Her kan vi bruge sociologen Zygmunt Baumanns teori omkring, at unge de individualiseres. Altså og hertil er citatet: de unge har frihed fra snærende støde normer om solidaritet, frihed og lokale fællesskaber, konservative rammer. Unge har altså i det senmoderne samfund mulighed for at skabe deres eget liv, hvilket medfører den her aftraditionalisering, hvor unge har løsredet sig fra familiens værdier, normer og traditioner, hvor i det traditionelle samfund havde de jo de her traditioner, normer, værdier, familien at læne sig op af i forhold til opdragelse af barnet. Her kan vi inddrage bilag 3, hvor man ser på, at opdragelse, når man forhandler. Og her er der flere bud på, hvordan forældrene kan løse de unges frisættelse, selvbestyre at finde sig selv. Men alt i alt skal man være glad for, at man har opdraget et barn, som lød mere selvstændig i sin tidlige alder. Det siger Jesper Juhl, som er familieterapeut. Han siger også, at tidens svar bliver, at børn skal være sociale, at de skal kommunikere og klare sig selv. Det kommer vi også ind på senere i forhold til det selvvalgte bilag, hvor jeg har valgt at rette sigte på folkeskolereformen. Men det her kan have flere positive og negative effekter på individet. Blandt andet kan vi se i bilag 2, at unge doper sig mod livets grundvilkår. Det frie valg kan altså fremstå som et stort ansvar for individet i et senmoderne samfund. Det medfører, at man føler sig magtesløs, og man tyrer til andre midler for at opnå lykke, blandt andet lykkepiller for at undgå depression. Det er så en negativ side. Man kan se, og en positiv side er, at man kan se det frie valg som mulighed for at forme sit eget liv. Og i det kan vi inddrage bilag 6 som et negativt valg, altså dem, der har problemer med alting, af de ressourcesvage familier. Og de ser det, at forme sit eget liv ikke nødvendigvis er positive ting, som jeg også kommer ind på i analysen og diskussionen. I analysen, toren, er iblandt bilag 3, 4, 5 og 6, kan vi inddrage, at det tyder på, at den primære socialisering er afgørende for, hvilke forudsætninger den unge har for at klare sig i det senmoderne samfund. Så vi i høj grad arv spiller ind på den unges fremtid. Egentlig har vi alle sammen det her frie valg. Dog kan man se ud på bilag 8, at social arv stadig gør sig gældende, altså elever med ufaglærte får værre karakter end elever med faglærte forældre. Vi kalder dem her ressourcesvage og ressourcestærke forældre. Her kan vi inddrage Bourdieu, teoretikernes habitusbegreb, hvor de her indlærte koder, der ligger til grund for vores handlinger i hverdagen, de ligesom er en forudsætning for, hvor godt vi klarer os i skolen og i forhold til, hvor gode karakterer vi får, hvis vi har nogle indlærte koder fra forældrene, som det er omkring at lave sine lektier, er en indlært kode, som ressourcesvage familier ikke magter, som ressourcestærke familier gør. Til det kan vi også inddrage hans kapitalbegreber, hvor i vores samfund har kulturel kapital mere relevans, fordi mængden af viden og uddannelse spænder vidt i det danske samfund. Igen det her med ressourcestærke og ressourcesvage familier har altså ikke samme viden og samme
uddannelse, altså de har ikke samme, altså mængden af viden og uddannelse spænder vidt i det danske samfund. Det er et symbol for, at de ressourcestærke og de ressourcesvage, de har forskellige muligheder i det danske samfund i forhold til uddannelse, som medfører en større løn og en større viden. Man er vokset op med forskellige værdier, andre med bedre eller dårligere forudsætninger for at klare sig bedre som ung i det senmoderne samfund. Her kan vi komme ind på nogle sprogkoder i bilag 5, hvor højtlæsning det giver mere kulturel kapital, fordi det viser sig, at det at lære at argumentere og diskutere i hjemmet, altså kaldt en udvidet sprogkode, det er også en forudsætning for, at man klarer sig bedre på gymnasiet. Altså den her højtlæsning er et udtryk for, at man udvider sin sprogkode, og man egentlig klarer sig bedre i fremtiden. Så er vi så nået til diskussionsspørgsmål, hvor vi kan se, at social arv her derfor har en fortsat stor rolle i det senmoderne samfund. Netop fordi vi i analysen understreger vigtigheden af kulturel kapital i de unges fremtidige uddannelsesniveau. Jeg har altså valgt at se på i bilag 4, hvor forældre skal ind i kampen om børns læring, hvor der er et løsningsforslag til dette problem. Her for at minimere udliciteringen af ekspertsystemer og daginstitutioner vil betydningen medføre en mere målrettet forældresamarbejde mellem institutionen og forældrene. Og det her det er altså et samarbejde mellem den primære og den sekundære socialisering, som skal medføre en tillid mellem den primære og den sekundære socialisering. Den her tillid kan vi henføre til Anthony Giddens begreb omkring udlejning af sociale relationer, hvor tillid her er det vigtigste grundlag for opretholdelse af samfundet. Men hertil har vi et problem i, at forældrene med mindre ressourcer hverken har tid eller overskud til at engagere sig i et samarbejde med institutionerne. Ja, det ved vi blandt andet, fordi på grund af bilag 7, at ikke er faglærte forældre bruger betydeligt mindre tid på primær børneomsorg. Her bruger mødrene 9,21 timer, hvilket er betydeligt lavere end det ressourcestærke familier bruger. Her kan bruge Niels Krøyer, som er lektor for Institut for Uddannelse i bilag 4, hvor han også fremhæver den her tendens, hvor samarbejde med forældres union ender som grænsedragning eller mudderkast. Det er et udtryk for, at institutionerne, de her ekspertsystemer, de har svært ved at opfylde de krav, som ressourcesvage familier de stiller til deres, eller de krav, som ressourcesvage familier stiller til institutionerne, fordi vi ser tit, at i forhold til betaling af ekskursioner, kulturel kapital, at børn ikke kan komme med på de her ekskursioner, fordi de simpelthen ikke har råd eller tid til at få skrevet under på, at de bruger så lidt tid med børnene. De har måske andet at give sig til en børneopdragelse på grund af den manglende tid. Altså samarbejdet her mellem sekundær og primær socialisering vil kun tilgodese de ressourcestærke forældre. Dette problem har politikerne netop prøvet at komme til livs i den nye skolereform, hvor flere positive og negative aspekter indgår. Altså det positive og negative aspekter ser vi to af skolereformens overordnede mål. Det ene er, at folkeskolen skal mindske betydningen af social baggrund i forhold til faglige resultater. Det der vil udligne det kulturkapital forskel. Altså det her, det vil sige, at det er bedre for de ressourcesvage familier, så de kan komme op på et kulturelt højere niveau, kan man sige. Men til det er der en negativ element ved det, at det skader individualiseringsprocessen. At disse børn, de vil måske blive for meget lig hinanden. Altså, og
man kan sammenligne det som med robotter, altså at det her frie valg, det er ligesom lukket omkring, at alle begynder at tage det frie valg, fordi at alle har de samme muligheder nu. Egentlig så begrænser det den negative sociale arv også. Det kan vi se, at det andet overordnede mål hedder tilliden og trivselen i folkeskolen skal styrkes blandt andet gennem respekt for professionel viden og praksis. Det begrænser igen den negative sociale arv. Og det medfører så, at den her mudderkastning, den ikke sker, hvis alle har tillid til hinanden. Og så igen kan man inddrage Giddens tillidsteori omkring opretholdelse af samfundet. Til det har vi konklusionssynopsen. For at begrænse den negative sociale arv prøver man altså at skabe større kontakt mellem forældre og pædagoger, samtidig med at man prøver at lægge mere ansvar over på den sekundære socialisering ved at lade børn gå længere tid i skole. Og det her med at lade børn gå længere tid i skole, det er altså også en del af folkeskolereformen.